Godmorgen, godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Du har fundet snas på linsen. Er det kommet derovre fra? Nå. Kom lige her og se. Jeg skal op på hovedvejen, og så skal jeg dreje, og så skal jeg noget, og så skal jeg... Fordi jeg kan ikke køre direkte herfra, kan det? Nej, det kan jeg. Men jeg har ikke mit lille skolepigebarn her, eller jeg har ikke mit første skolepigebarn her til morgen. Og jeg har hende heller ikke på hjemturen. Så vi skal have fat i dreng nummer to, eller tur og stop nummer to. Hvad hedder det? Det ved jeg ikke. Godmorgen. Det er tirsdag, og jeg har ekspanderet min weekend sammen med Christian. Og det har jeg lidt alligevel. Jeg har siddet og set hans vlog. Altså, jeg må tilstå, altså, de mennesker, han har været i kontakt med på grund af hans arbejde, er jeg lidt fascineret over. Det kan jeg lige så godt være ærligt at tilstå, fordi det har jeg sendt en besked til ham om op til flere gange. Jeg er noget fascineret over det. Kato, Joey Moe, Uso. Og han kendte oven til købet Kato, før Kato blev det store væsen, som han er i dag. Der laver musik med store navne og sådan noget. Så det er sgu lidt fascinerende. Det synes jeg sgu lidt, der. Solen skinner, men det er ikke fra en skyfri himmel. Og det blæser helt vildt op i toppen. Det vil sige, at skyerne bevæger sig hurtigt, men hernede er faktisk rimelig vindstille. Og jeg tror, det første dag i meget lang tid, der er vindstille, og jeg havde lidt en tanke, men jeg kom for sent ud af døren. Og det var at flyve med drone. Hvad fanden er det for noget? Hvem kan jo ødelægge vores asfalt? Det har jeg ikke engang hørt, det der. Hvad tænker de på? Byfest. Jeg synes egentlig ikke rigtigt, den har været til at høre i år. Det kan være, at vinden har stået forkert, og jeg så ikke har kunne høre den. Det kan være, det har været derfor. Men normalt så plejer jeg at høre byfesten. Det har regnet, så det har været derfor, at byfesten ikke rigtig er blevet det helt store hip som et eller andet i år. Jeg fandt mit hæfte. Det gjorde jeg sgu. Jeg fandt mit hæfte. Og det var lilla. Og jeg tror nok også, der står 5 dage på det. Det må vi lige have tjekket op på. Jeg har fundet det i hvert fald, og det synes jeg er rimelig væsentligt. Jeg har fundet de forskellige historier, som jeg snakkede om. Det føler jeg i hvert fald, jeg har. Fordi jeg så noget med politi, og jeg så noget med krokodille. Så det tror jeg, det er meget godt. Og det giver lidt ro ind i sjælen, når man sådan ligesom har sat sig for at finde noget, ikke? Ja, det synes jeg. Det giver en god ro ind i sjælen. Så er det næste weekend, så er der firma sommerfest. Så den skal jeg også med til. Og der skal vi godt nok til at være. Der skal vi godt nok til at fulde. Skal være fuld. Så der har jeg købt 2 flasker ule til sidst, jeg var i Tyskland. Og så har jeg fundet en normalt så plejer jeg at drikke breezer. Normalt så plejer jeg at drikke mokai, men mokai har fundet ud af at give mig en del mavesyre. Der har jeg så besluttet mig for at sige, at jeg prøver lige noget andet. Så der prøver jeg op af breezer. Ikke fordi det skal være reklame eller noget som helst, men det gør. Så det glæder mig meget til ikke at prøve at få mavesyre. Det er det, jeg glæder mig til, hvis jeg glæder mig til noget. I forhold til det. Og så skal jeg ud og have købt chips og sodavand og cola og alt muligt snask dertil. Fordi jeg frider med en tømmermand søndag. Fordi det holdes om lørdagen, hvilket jeg hader. Jeg hader fest om lørdagen, fordi jeg får tømmermand, der var i 2,5 dage eller sådan noget andet. Og det plejer som regel lige at passe med, at jeg er ved at være nogenlunde klar mandag morgen, hvis jeg fester om fredagen. Ja. Og så, jeg prøver lige at tænke det hele igennem og huske, hvad jeg skal opdatere med, fordi jeg har sagt så meget sidste hey fredag, som så var i går for jer. Lad os lige se. Ja, som så er mandagsvloggen ikke for jer. Ja. Og mandagsvloggen sidder jeg så og laver nu, så det er lidt... Ja, og det er lidt let, når man sådan får sagt en masse hen over en video. Jo, der er to uger tilbage af sommerferien. Det er den her uge og næste uge, og så går jeg på sommerferie. Så lad os sige det sådan. Jeg går på sommerferie, får en vlog. Hurra for det. Så tæller den med i de vlogs, der er her, men så kommer det ikke dagligt. Jeg ved ikke, hvilke form og format det kommer i, og det kan også være, at der slet ikke kommer noget. Jeg kan ikke svare på det. Så derfor, hvis jeg endelig skal noget, så klokken og alt det pis, der er, det ved jeg godt. Notifikation og tryk på hele pivetøjet dernede, og tryk gerne 2 gange på dislike. Okay? Super. Jeg tror, det var det. Og så ses vi igen i august, når skoleåret starter. Skoleåret starter ikke nødvendigvis samtidig for dig, som det gør for mig. Og jeg mener, det plejer som regel at være onsdag, det starter for mig. Efter første weekend i august. Fordi der plejer jeg som regel at skal over til Holst. Holsts grillfest sammen med Holst og fejre, at han er så sød og gør sådan noget. Ja, godt. Så har jeg fået det hele ud af systemet. Vi ses senere. Ji. Var det fjollet at sætte sig ud i bussen for at sige alt det? Men prøv lige mærke til den ro, der var her. Den stillhed, der var her. I stedet for den der larm og støj og køren og alt det der. Det synes jeg, det var lidt lækkert. Vi ses senere. Drive.
Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har samlet skolebørn op. Og så har Gudhjem også sat dem af igen. Så det er godt nok. Og så har vi striser derovre. Har du en balama? Hvad laver du? Den der striser, ikke også? Han har cykelapparat til at nå derinde. Jeg har set den strisser være derinde rigtig mange gange. Han er mere god til at besøge den butik der, fordi at han har en hobby. Og så får vi andre at vide, at vi ikke må køre ud og handle i vores fritid. I firmavogn. Hvad fanden er det for dig? Så er det møgdyr. Og det er et møgdyr. Han bruger skatteydernes. Han bruger skatteborgernes. Borgernes skatteborgernes. Han bruger borgerskattepenge. Det gør han. Han bruger skatteborgernes penge til at gøre sin private formål. Det synes jeg ikke er i orden. Det kan godt være, den ikke er på gule plader, men det er stadigvæk også det betalt for. Nu skal jeg nok være med at brokke mig over striserne, fordi de gør deres arbejde. Så. Men jeg synes ikke, det er okay, når han gør noget privat i arbejdsregi eller i arbejdsomstændigheder. Det synes jeg ikke er okay. For det får vi andre heller ikke lov til. Jeg er på vej over for tank. Den hed 9,0 lige før, nu hedder 9,1. Så det går ikke så godt med det her brændstof der. Den har været nede på 8,9, tror jeg nok. Jeg synes, jeg så den på et ganske kort øjeblik. Hvad er der mere at sige? Altså, jeg sagde en masse ting i morges. Det er der ikke så meget andet at sige til, altså. Det er jo sådan livet der, ikke også? Vi skal holde noget sommerferie. Jeg ved ikke, hvad I synes om sommerferien, hvad I tænker om sommerferien. Fordi jeg lagde mærke til sidste år, der var der ikke særlig mange mennesker inde på min stream. Og da jeg ligesom lagde mærke til det og besluttede mig for at holde sommerferie sidste år, der lagde jeg ikke noget som helst andet op end ingenting. Der holdt jeg faktisk i stedet sommerferie. Men i år, der tror jeg, jeg vil træne mig selv lidt med en kamera, som jeg har købt, som jeg ikke har brugt ordentligt endnu, som I måske har set i vlog tidligere. Det er ikke mange vlog tidligere, det er sidste uge eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, om jeg brugte min fredag på det, eller hvad delen jeg gjorde. Det er også lige meget. Men Osmo Pocket 2 kamera. Hvor kommer solen fra nu? Jeg har lige taget solbrillerne af. Ja, altså. Er du klar, hvor meget det koster at tage solbriller på mig? Det er, oh my god. Og så forsvandt solen. Super godt. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej over for et tank. Og hvis du har nogle tilføjelser omkring min sommerferie, så synes jeg da, at du skal være hjertens velkommen til at ytre din mening. Der burde være nogle videoer eller et eller andet. Men det er derfor, jeg beder jer om at abonnere på kanalen og alt det pjat her, så I ligesom, hvis der kommer noget hen over sommerferien, så får I også en info om, at der kommer noget i sommerferien. Fordi jeg har ingen planer for sommerferien, og der kommer ikke en daglig vlog fra sommerferien. Det gør der ikke, fordi jeg ser ikke noget indhold i min sommerferie. Jeg ser måske en masse timer på divan. Jeg ser måske noget uden at vide det. Muligvis et besøg hos Holst. Muligvis et besøg hos Christian. Jeg ved det ikke. Og det bliver besøg hos Holst før grillfesten, som er i slutningen af sommeren. Hvilket jeg glæder mig utrolig meget til. Så hvis du synes, at så skal du fortælle mig, hvad du gerne vil se. Fordi jeg overvejer nemlig også at måske prøve at se, om jeg kan lave noget, som de siger alle sammen, noget cinematisk eller cinematic. Det har jeg gået og grublet lidt i, om det kunne være sjovt at prøve at lege lidt med. Jeg ved det ikke. Jeg har ingen idéer. Jeg ved ikke noget. Jeg har bare. Se mig, jeg har bare. Så nu vil jeg køre over tank. Vi ses senere. Næsten 47 liter. Det synes jeg faktisk ikke helt dårligt, det synes jeg ikke. 47 liter, det kan vi godt bruge. Det var grænseoverskridende. Så er det basket. Fordi jeg havde også fokus på, hvor han var henne. Den hed 8,8 lige nu. Hvad hedder den anden så? Den hed 8,9. Han er stadigvæk på 8,9. Det er ikke så godt. Det er vi ikke vilde med. Vi må hellere rulle, i stedet for at holde her og bruge brændstof på bare at snakke. Fordi det får vi ikke noget ud af. Gennemsnit på 8,9. Det er ikke dårligt, Brian. Det er ikke dårligt. Tak skal du have. Jeg må hellere få min sele på, og så kører jeg hjem. Så er der redigering og wuff, der skal og alt muligt. Og jeg har 12 børn i dag. Jeg har en enkelt en. Min læbepige, hun har meldt fra. Det glemte jeg forresten at sige tidligere. Men det går nok. Der er ingen, der dør af. Kender I det? Hvor man lige får blæseren til at være stille? Nej, det gør I ikke. Cool. Så skru ned foran. Så er den mere stille. Så larmer den ikke så meget. Jeg har kørt hjemmefra. Yes. For at hente mine 12 børn. Jeg fik en afmelding i morges, og så som jeg rammer Ravnkilde, så får jeg en afmelding mere. Så nu har jeg ingen 12 børn, hvilket jeg er stærkt overbevist om, jeg ikke har. Nej, det har jeg ikke. Og jeg kørte hjemmefra i god tid, fordi jeg skulle lige noget luftrums noget. Nu kan jeg så vende karetten og køre tilbage, eller køre hjem igen. Så det gør jeg. Jamen, hvad er der ellers at sige? Der er ikke så meget at sige, enten jeg kører så ikke 12 børn i dag. Nu skal vi lige se, hvad er det for en dims, der kører der? Hvad er det for en dims? Er det en smal minitruk, eller hvad fint? Han var så sød at holde ind, så bruger jeg altså noget brændstof. Det er jeg godt nok fuldstændig glad med. Når han
bruger sin tid på at holde ind for mig, så gasser jeg op. Igen, vis hensyn, når du er i trafikken. Jeg kører hjem, og så ses vi bare senere, når det næste det skal køres, hvilket er mandag, så det er hvad? Det må være min... Hold op, er det mine 15 børn? Det var crazy. Så skal jeg hjem og se noget Christian Drastrup. Jeg forsøger lige at tænke tanker omkring, hvad jeg fik sagt i morges. Om der er noget, jeg kan samle op på. Om der er noget, jeg føler, jeg har forsømt. Det er der måske nok et eller andet sted, men alligevel sådan... Ikke også? Det er lige meget. Det går nok alle sammen. Men jeg tror, jeg går og tænker meget over, hvad jeg skal give jer i sommerferien. Hvad jeg skal stille op med sommerferien. Fordi igen, jeg havde ikke forventet, at jeg havde fri. Jeg havde ikke forventet, at jeg havde det tid til mig selv. Og det har jeg så. Så nu... What dalen do I do? Ja, det ved jeg heller ikke. Så er vi jo nede på 8,6 igen. Fedt. Fordi jeg har ikke lagt nogen planer. Jeg har ikke sparet noget sammen. Jeg har ikke lagt penge til side til det formål. Som jeg overhovedet ikke. Så et eller andet sted, så er det for mig en kommende død periode, hvor der ikke sker en ski. Kunne godt være, at jeg skulle sidde og streame. Men igen, som jeg så har sagt, hold øje med kanalen. Hold øje med, om der sker noget derinde, altså ved at trykke på klokken og notifikationer, og hvad I nu ellers kan trykke på derinde, ikke også? Det eneste råd, jeg kan give jer, for jeg selv er i hårde knude, aner ikke, hvad jeg skal give jer. For jeg har regnet med, at jeg skulle arbejde hele sommeren igennem, og så vil jeg vlogge hver dag, og så vil det være det. Og så kunne I få at se, hvad NT byder os hen over sådan en sommer. Fordi der bliver man samtidig sendt langt bort i stand, og så er du tvunget til at holde pause i langt bort i stand og sådan noget. Fordi du kan ikke komme hjem på den samme køretid og sådan noget. Så det er lidt noget puls. Som sagt, ved ikke, hvad jeg skal give jer. Har ingen idé, og det kan jeg blive ved med at sige, og det kan jeg nok sige de næste 14 dage. Så jeg skal lige have fundet et tema, et emne, et eller andet. Det er faktisk ret frustrerende. Gerne vil lave noget, gerne vil give jer noget, men har ikke noget at give jer. Det lige ud af posen. Det er faktisk frustrerende. Jeg sætter mig i tænkeboks. Jo, forresten. Er der nogen af jer, der ser... Og nu hører I altså efter. Jeg gider ikke gentage mig selv. Nu hører I fanden galt med efter. Koncentration her. Små YouTuber, I følger. Og når jeg siger små, så mener jeg ikke store. Så mener jeg sgu små. Sådan en som mig, jeg har 500 følgere. Takket være jer. Takket være jer har jeg 500 følgere. Plus. Jeg snakker ikke om 100.000, men det skal være danske. Det skal være danske YouTubere, som I følger. Hvor I tænker, at den er spændende, den er sjov, den er god, den er et eller andet, som får jer til at følge den. Dem må I meget gerne smide links til. Enten i min mail, eller over på Discord-serveren. Og Discord-serveren, der skal jeg huske mig selv at smide et link ned i beskrivelsen. Og til min mailadresse kan du også sende til. Hvis du har prøvet at sende mail, men det fandt jeg så lige ud af i går. Jeg mødte en pige, der hedder Mia. Hun har været på min stream de sidste 3 gange. Hun har aldrig prøvet at sende en mail før. Så det for mig var det faktisk lidt skægt lige pludselig. Jeg sidder med nogen, der ikke har sendt en mail før. Hvorfor har du ikke sendt en mail før? Det er rigtigt. Hun har ikke haft nogen relation til mail. Hun har ikke haft nogen grund til at sende mail. Mail er nok lidt for os ældre mennesker. Måden at sende ting og sager frem og tilbage på. Godt. Det var simpelthen det, jeg vil frem til. Det var små YouTubere med abonnenter, der ikke er særlig store, som måske godt, som laver noget mega godt indhold i en eller anden form, og som I så vil anbefale til mig. Så vil jeg kigge dem igennem, ikke her på kanalen, så vil jeg kigge dem igennem på en anden kanal, som hedder Brink og Brøndal. Men jeg skal have nogle tuber først, fordi altså, jo ved at bruge jer, så får jeg spredt trådene længere ud, end hvis jeg selv skal sidde og søge på danske YouTuber, eller søge på navn, eller søge på ditten, søge på datten. Så er det her en bedre måde for mig at lave en form for søgning på. Så vil du hjælpe mig, så siger jeg tusind tak. Jeg siger smager 100 mange tusind takker. Og det bliver så godt nok over på DDB Stream Discord server, men det gør ikke noget, det er stadigvæk mig. Og DDB, det står for den danske brumbas. Ja, sjovt nok. Pudsigt nok. Cool. Tak for. Quickly, I was replaced when I got a bib her. Jeg er kørt ud for at hente de her kære skolebørn, der skal hjem her klokken 15. Eller skal i hvert fald hentes klokken 15. Og jeg tror pt. På nuværende tidspunkt, lige nu her sådan cirka, at jeg er meget godt med. Det er i hvert fald det, jeg selv er opvist om. Brændstofforbruget har været nede på, var det 5? Ja, det var 5, og så lå der nogen i måsen af mig. Og så røg vi op på 8,8. Så 8,5 har vi været nede på, og vi er nu oppe på 8,8. Hvilket er sådan lidt øvbøv, men sådan er det. Det er der ikke nok af noget ved. Man er nødt til ikke at være til gene i trafikken. Det kan man jo ikke tillade sig. Man kan ikke være tilladt at være til gene i trafikken. Også selvom man gerne vil spare penge og spare brændstof og gøre virksomheden en
jeg ved ikke, en bjørnetjeneste, er det en god ting? Spørgsmålstegn. Er bjørnetjeneste en god ting? Eller er det en dårlig ting? Jeg har hørt folk bruge den lidt ligesom den der, der er ingen ko på isen, når den stadig står på land. Se, den sidste sektion, den mangler man. Jeg kan ikke huske præcis, hvordan ramsen den er, men der er ingen ko på isen, og det har vi alle sammen det med at bruge. Men taleordsproget er ikke færdigt, trods vi bare bruger den der, der er ingen ko på isen. Man må ikke kaste med sten, når man selv bor. Altså, det er faktisk lidt det samme. Bum, så slutter den der, fordi nu skal jeg ikke bruge mere den talemåde. Så bliver det bare godt. Og jeg mener faktisk, at det er fordi koen den står med forpoterne ude på isen og har måsen inde på land. Og det er derfor, så siger man lidt, at der er ikke nogen ko på isen. Jeg kan ikke huske den rigtige talemåde. Jeg ved ikke, om det, jeg lige sagde, er rigtigt eller forkert. Det er også lige meget. Pointen er bare, jeg har glemt, hvad det var, jeg var i gang i at sige. Jo, er det en bjørnetjeneste at hjælpe virksomheden? Er der mere til den tale, gave, evne, ting, end bare det, at en jeg gør firmaet en bjørnetjeneste. En bjørnetjeneste, er det godt eller skidt? Jeg vil så vende om og så sige, jeg er på vej over for at hente mine skolebørn, og jeg sparer brændstof, eller forsøger at spare brændstof, hvilket jeg synes er en god ting for virksomheden. Slut. Cut, Elie. Jeg har siddet derhjemme på divan og set Christian Drastrup, der bliver fuldere og fuldere for hver gang. For hver fjerde eller femte vlog, han laver, der bliver han fuldere. Altså, jeg tror lige, jeg har set ham vælte et værtshus, eller i hvert fald stille det på højkant. Så det var jeg sådan lidt fascineret over, at han er sådan en balama. Men igen, det er så også 2010, skal jeg så huske. Altså 2010, min datter er ikke engang født på det tidspunkt. Min datter er ikke engang født på det tidspunkt. Det var jo crazy. Det ved jeg da godt, fordi hun blev født i 11. Så det ved jeg jo godt. Men det er bare crazy at se, hvor folk har været hen i deres liv. Og jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig fed ting, den der dagbog, Christian Drastrup, han har gang i. Som et eller andet sted har han besluttet sig for, at det skal maks vare 5 minutter per afsnit. Og jeg tager edderspruder med hatten af, for at han ikke optager mere. Og han kan sortere fra, fordi jeg tror stadigvæk, at han optager en god del. Men han siger, altså for eksempel, nu tager jeg lige det her eksempel, hvor han er fuld, ikke? Der tror jeg ikke bare, at han sidder og snakker til kameraet, og så slukker han det. Fordi nu har han ikke mere at sige. Altså der tror jeg virkelig, fordi på et tidspunkt, der sidder han og glor ned i linsen, ned i kameraet. Og så er det det. Der bliver ikke sagt noget. Han sidder bare og glor, fordi han er så mega fuld. Det synes jeg bare. Altså, og så de der kommentarer, der kommer og spydige folk og fulde væsener og sådan noget. Altså, er man altså. For dalen. Det er så hyggeligt. Det er så hyggeligt. Jeg er ikke helt bagefter, men lidt af 14:43. Jeg skal kun på to skoler i dag. Jeg vil køre op og hente de skolebørn der, så ses vi senere. Jeg har fået hentet alle børn. Jeg har fået samlet alle børnene op. Og så har jeg fået sat alle børnene af. Og jeg er sådan set på vej hjem. Jeg har ikke en dyt fis idé om, hvad jeg skal have at spise i dag. Nu lavede jeg spaghetti og kødsovs her sidste uge. Jeg tror, det var lørdag eller sådan et eller andet, eller søndag eller sådan et eller andet. Nej, det var lørdag, fordi jeg fik pizza søndag. Og så levede jeg sådan set det hele ugen. Jeg har ingen idé om, hvad jeg skal have at spise i dag. Ikke det fjerneste. Og det har jeg det faktisk lidt mystifistisk med. At jeg ikke lige ved, hvad jeg skal spise. Sådan noget, det virker meget ubehageligt, men ikke ved sådan noget. Sådan noget, det bør man jo vide. Hvis man ikke ved det, hvem skulle så vide det? Og især når man bor alene. Men den er 15:53, og jeg er på vej hjem. Ji. Jeg lader mærke til, at jeg begynder at sige det meget. Ji. Bare for at sige det. Hvilket overhovedet ikke passer ind nogen steder. Og i fredags, der fik jeg brød fra bageren. Det var godt nok det, jeg kalder luksus. Meget luksus. Fik også lige en kage til 26 kroner. Damn! Altså, det er ikke sådan noget, jeg får til daglig. Det er det ikke. Det er ikke det. Jeg får det heller ikke sådan en gang om ugen eller noget som helst. Jeg tror det. Sidste gang, jeg fik noget fra bageren, det var sådan set, hvor jeg overvejede det på min datters fødselsdag. Og så var der et par dage efter, hvor jeg vist nok købte morgenbrød til min datter. Men så gad hun gudjøm ikke at æde det. Møjung, mand. Møjung, siger jeg bare. Jeg siger bare møjung. Simpelthen forfølgende bølge med sådan nogle møjunger der. Giv ikke sådan noget pjat, der. El pjatski, el bolsnelski, el bolsnelski, pjatski. Står lige hygge snakker ind over hækken. Og for satan, da. Der var 33 grader, da jeg kørte hjemmefra. Da jeg satte mig ind i vognen, da jeg steg ind i vognen. Der var 33 grader. Og nu er den endelig nede på 19 grader. Noget der til at holde ud. Og der er 17 udenfor. Og så er der bare mørk sky overalt. Ja. Vi har været nede på 8,9, og vi har ligget bokset med 8,7, og så forsvandt den op på 8,8, og så var den op på 8,9, og så ligger der stort set. Og vi har kørt 100,
og 63 km på 3 timer og 29 minutter og 46 km i timen har været gennemsnitshastigheden. Se, jeg har forstået. Jeg har lært at læse den. Fedt, mand. Jeg vil gerne lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her det er jo den danske brumbasse. Hold den flyvende, til vi ses igen. Morgen så længe.